Heroppe har vi vores statuslinje, hvor vi kan skrive en statusopdatering. Så har vi muligheden for med klipsen der at lægge et billede på. Og så har vi blyanten her, og det er her, vi kan oprette et indlæg. Så hvis jeg klikker der, så opretter jeg et indlæg, og så kan jeg give det en titel. Det skal hedde How Google Works. Fremragende businessbog. Og så her, der kan jeg så skrive min artikel. Nu har jeg så skrevet den på forhånd, så jeg går ind her, og så siger jeg indsæt. Der har jeg min tekst. Og så kan jeg så gå ind lige og lave lidt formateringer. For eksempel kan det være, at jeg vil gå ind og lige sætte nogle overskrifter på. Det kan jeg gøre sådan her. Og nu har det er altid en god idé, når man laver sådan nogle tekster her. Så får det op i nogle overskrifter og nogle korte afsnit og sådan noget, så den bliver mere overskuelig at læse. Så er den mere behagelig at gå til. Jeg kan også lige gå ind og lave nogle fremhævelser, som for eksempel oppe her øverst. Jeg gør den til sådan en manchette-tekst. Og her, der ved jeg, ja, der har jeg sådan min konklusion. Den kan vi lige så godt også lige tage med. Der. Og så har jeg et billede, som jeg vil sætte på. Det er altid en god idé at have et billede på. Det gør man ved at trykke på kameraikonet her. Så vælger man filen, sætter billedet på. Sådan der. Man kan ikke lave særlig mange billedformateringer. Man kan ikke få det til at rappe teksten rundt om og sådan noget. Så man kan altså sætte billedet ind. Og det er sådan, som det er. Og så hernede nederst, der har jeg så skrevet, at jeg vil lægge et tv-interview med forfatteren til den her bog. Og det er fordi, jeg over på YouTube har fundet et godt interview. Så jeg kopierer iframe-koden over for YouTube. Jeg kan også bruge iframe-koder for alt muligt andet, fra Vimeo eller hvad jeg har lyst til. Og så går jeg herop, hvor vi har denne her, og det betyder embed media. Så jeg kan klikke her, og så kan jeg indsætte iframe-koden, og så har vi videoen der. Og så er jeg sådan set ved at være klar. Jeg kan vælge at vise en eksempelvisning, men jeg kan også bare vælge at udgive det. Hvis der er en fejl, så kan jeg jo godt gå tilbage og rette den. Det er ikke verdens mest avancerede editor. Jeg kan skrive med fed og kursiv, og jeg kan have forskellige typografier, og jeg kan lave mine forskellige formateringer til højrestillet og venstrestillet og centreret. Så kan jeg lave punkter, jeg kan lave links, og så kan jeg altså sætte medie og billeder ind. Og det er det. Men det, som er det smart ved det her, når jeg nu vælger at sige, den vil jeg gerne offentliggøre, så siger den, ja, jeg vil gerne udgive den nu. Så ligger den her, og her kan vi så se artiklen. Og det, som er virkelig, virkelig smart, det er, hvis jeg går ind på min profil nu, så heroppe øverst kan vi nu se, at der er de opslag, jeg har skrevet.